Hej og velkommen til endnu en video. I dag er jeg sammen med gutterne. Ben er tilbage på tuben, altså. Det er dejligt at være tilbage på YouTube igen, og det er også rigtig dejligt at lave videoer med de her drenge. Den sidste video, der kom ud, det var jo faktisk for sidste gutterne. Så der er gået lidt tid, men i dag der skal vi lave en masse sjove TikTok trends challenges sammen. Nogle der er lidt ubehagelige, men den første vi skal i gang med, den kommer altså her. Den første vi skal ud i, det er simpelthen den her TikTok, hvor det er, at alle står med hovedet ind i midten. Så skiftes vi altså til at kaste et æg op i luften, og for hver person der bliver ramt, så er man ude, indtil der er to tilbage. Så både førstepladsen og andenpladsen, de går altså fri, og de andre, de har muligvis fået æg i skallen. Så lad os prøve at se, hvordan det går. Okay, er klar? Ja. 3, 2, 1. Åh, jeg kastede den. Det gør jeg så. 3, 2, 1. Fuck. Vil du lige oprette det frem? Jeg synes, det er mig. 2, 1. For satan, hvor gjorde det. Jeg håber, at klippet så godt ud derovre på, fordi jeg klaskede lige ægget op i Jeppes hånd. 3, kom nu! 2, 1. Ja, den er god. Ah, min 3, 2, 1. Au. Jeg blev ramt. Det lader sig gøre, mand. Men heldigvis sådan halvt her, halvt her. Ja. 3, 2, 1. Er det god? Ej, hvordan kan det lade sig gøre? Var der ikke mange af jer, der blev ramt der? Jeg blev eneste. Ja, jeg blev kun ramt her. Okay, vi tager en hver. Skål! 3, 2, 1. Au. Oh! Hvordan er det ikke, der blev ramt der? 2, 1. Au! Åh! Oh! Det lyder smertefuldt. Fuck, det sæt. Det var ægte smerte, det der. 3, 2, 1. Au! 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 Det gjorde faktisk lidt ondt. Yes! Okay, final back to back, ja. Oscar. Ja, tak. Ja. Okay, med dem og herre, hvad hedder det? Mig og Oscar, vi skal bare stå, og så får drengene simpelthen lov til at kaste, så det skal vi godt. 3, 2, 1. Au! Jeg blev ramt. Jeg blev også ramt. Jeppe blev ramt. Jeg tager den back to back and throw, man! Igen, skal jeg gøre det igen? Der slap drengene ret billigt, men den næste vi skal over i nu, det er altså hvor vi skal spinde en flaske. Så skal den flasken peger på, skal altså tage et æg, og så skal han tyre det efter de andre. Og vi laver en runde hver, så alle skal enten have kastet, eller så skal vi 7 runder igennem. Det er også dumt, fordi prøv at, jeg går stadig efter sigt efter nogen, jeg tyrer den bare sted. Fuck, man! Jeg svør, jeg står det dårligste, så jeg er altid bagud. Nej! Shit, man! Ja, tak. Det knak i luften! Hvad? I det her kastet, det så knak. Nu fik du over dig, Tobi. Jeg går til at skyde efter jorden i stedet. Når man står selv, og det endelig bliver en, når man skal kaste, så tænker man alt for meget op, hvem man skal gå efter, hvor hårdt man skal kaste. Ja! Yes! Fuck, hvor var den clean! Ej, hvor var den clean! Fuck, clean! Ej, hvor var det satisfying!
Nå, min skjert, lige på ryggen. Nej, jeg kan. 2, 1. Nej! Ej, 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 ej. Ej, han ramte lige i fisk. Fuck mig. Ramte i hovedet. Jeg svarer. Oh my god. Ej, hvor var det godt kastet, bro. Okay, jeg bliver ramt på øret. Det gør ondt. Jeg tror, jeg tager det. Jeg tager det. Vi var lidt i tvivl, hvor meget drøjt den pegede på, men altså, vi tog begge to. Ikke? Der var altså ikke nogen, der blev ramt på det sidste skud, men både mig og Mads og Jeppe blev ramt. Så lad os hoppe ind til den sidste challenge. Så sidder Oscar i den varme stol. Vi skal simpelthen lave den her challenge, hvor det er, at der er en, der sidder i stolen, og så skal man altså klaske ham i nakken. Sådan der. Hvem var det? Det var dejligt. Altså. Okay. Og så slapper man personen i nakken, der sidder ned, når han har gættet, hvem der har slået ham, og man skiftes jo bare. Så bliver han skiftet ud med den, han gætter rigtig godt. Stil dig ind i midten. Hej. Det var Drøjer. Nej. Fuck. Nej, ellers så kender han det jo aldrig. Det var Elias. Ja. Yeah. Oha, okay. Holy. Så bliver stille lidt blød. Det var Drøjer. Hey. Hey. Jeppe. Vinja. Nej. Yes. Vi skal lidt længere tilbage. Tobi. jeg kan lige snart rulle lige ned. Du må ikke kigge tilbage, jo. Det er langt ud på. Må man det? Ja. Ja. Den gjorde sig ikke det. Tobi. Roskilde. Nej. Du har sådan en kodyn nakke. Prøv. Ej, mand! Øv! Jeppe! Elias! Øv! Mads! Elias! Fuck, du har altså en god nakke på slut. Ja. Uha, det var Benji. Nej. Åh, det var Mads! Du var nok nok kigge bagud, ikke? Åh, fuck, det gjorde ondt, det der. Okay, det var fucking dig. Du vil svine. Du må ikke flimse, du må ikke gøre sådan der. Nej, men for fanden, I står det samme sted, du drøjer. Nej. Mads? Nå. Ja, det var Benji. Ja, det var det. Ja, det var drøjer. Nej. Og... Det var hårdt, det der. Det var dig, Mads. Åh, ja. Det var dig. Åh, det var dig. Jeg slår ikke tungt. Jeg slår ikke bare dig, det var dig. I slår hårdt. Au. I don't know, man. Det var Oscar. Det var dig. Nej. Det var også frustrerende, men jeg ikke kan det. Det var dig. Au. Gå lidt længere vej. Tobi. Fuck mig! Altså, det er derfor, man ikke skal slå. Hvor du spillede den godt, du drøjer. Nej. Okay, det var drøjer. Nej. Nej. Oh. Det var dig. Hvad? Okay, det var drøjer. Ja. Yeah. Oh. Det var drøjer. Det er det. Det er Jette. Nej. Det var Benja. Nej. Det var Mads. Nej. Det var Elias. Fuck, det var det lusing lige der, mand. Åh, hvad var det? Det var Tobi. Ja. Fuck, mand! Nej! Vi tager to runder mere, end vi sidder Tobi i den varme stol. Åh. Hvad hjælper? Ja. Ja. Tobi. Okay, gør det lige. What the fuck? Der er fucking nøjere. Ja, du skal vente om og kigge på os. Så Oscar. Nej. Drøjer. Nej. Jeg har ikke noget f***ing. Okay. Gæt. Dig. Hvad er det dig? Det er dig, det er mig derovre. Ja. Okay, det var altså alt for den her TikTok Trend Challenge video. Jeg synes, det var ret sjovt. Det klarede det godt, drenge. Ja. Det var rimelig nøjeren. Alle drengene har altså også lavet videoer her fra sommerhuset.
Så husk at tjekke dem ud nede i beskrivelsen. Husk at smide et like på den her video. Og så glæder jeg mig til at se jer i min næste video. Vi ses!